Så konklusionen fra de tidligere par videoer her, det er, at vi kan lige skrive det op her, ikke? At lys fra glødelamper i hvert fald, og også fra solen, har det, man kalder et kontinuert lysspektrum. Det betyder, at alle hvad hedder det, bølgelængderne er ligesom repræsenteret. Så de har et kontinuert lysspektrum. Og så kunne man jo have lyst til at undersøge alle mulige andre lyskilder, ikke? Så for eksempel, hvad med lys fra grundstoffer? Så kan man sige, hvad mener man med grundstoffer? Men det kan vi få en kemiker til at forklare. Så her har vi en rigtig kemiker. Man kan altid kende kemikerne på de der briller der, ikke? Og så kitlen. Så hvis de kun har kitlen, så er det biologer, ikke? Hvis de har brillerne og kitlen, så er det kemikere. Hvis ikke de har nogen af delene, så er det fysikere, fordi vi er røv ligeglade med alt det der sikkerhedshalløj. Nå, hun tager forskellige metalopløsninger, og så holder hun det over en brænder. Så lad os se, hvordan det kører. Så det første metal, hun ligesom tester af her, det er kalium. Og det har sådan en lilla, vi kan se, det er sådan en slags lilla, så kan vi kigge på barium. Den giver en helt anden farve, det er sådan en slags grønlig flamme, der kommer, ikke? Jeg ved ikke, om hun lige fører den af igen. Næh, så tager hun calcium. Det kunne være, jeg skulle slukke for lyden, ikke? Og calcium, den bliver sådan en slags orange, gulrød, gul og rød, ikke? Orange-agtig ting. Så kommer strontium. Så I kan se, de her forskellige metaller her, de har forskellige farver. Den der, den er ret rød, ikke? Den har sådan en meget, meget rød farve. Vi lader hende bare køre. Jeg gider ikke starte og stoppe hele tiden. Så crasher lortet bare. Der er lithium. Den er meget rød. Man bruger vist også lithium til at behandle depressioner med, tror jeg nok. Er det rigtigt? Det ved jeg ikke. Men I kan se, ikke? Så de forskellige grundstoffer, når man brænder dem af, om så må sige. Det her, det er natrium. Den bliver meget gul. Det vidste jeg faktisk godt i forvejen. Og så den sidste, hun kører ind, det er kobber. Jeg ved ikke, om I ved, hvad farve det bliver, men den bliver grøn. Så kan I se, de her forskellige grundstoffer, de får forskellige farver, når, altså flammerne får forskellige farver, når man smider dem ind i noget ild. Ikke? Hvorfor? Hvad pokker er det, der gør det? Så er man jo selvfølgelig nødt til at undersøge tingene lidt mere. End bare lige at hælde det på ild, og så se, hvad farve det har. Så det snakker vi om næste video. Men altså, det, jeg synes, det er meget sjovt.